Karen og jeg, vi er jo altså uenige om det meste. Jeg synes, vi har diskuteret, om det skal være lovligt at købe sex, og jeg synes, det er rædselsfuldt. Men nu skal vi jo ikke diskutere det. Nu skal vi ud og se på, om man kan købe kærlighed for penge. Man kan jo købe sex for penge, men hvad med kærlighed? De mænd er jo tykke, og de er grimme, Susanne. Der er mange danske mænd, som er lykkelige med deres udenlandske kroner. Der er altså ingen kærlighed i det. Det er pigerne, der bliver udnyttet. Ej, nu må du altså holde op, Karen. Der er jo også kvinder, der køber mænd. Det har du altså ikke noget imod. Det er noget helt andet. Ej, nu må du altså holde op. Vi skal besøge et af verdens største datingmarkeder. Og så skal vi til Gambia for at se, om det er muligt for os lidt ældre damer at få fat i noget ungt og veltrænet handkøn. Vi skal se, hvordan mænd tager det, når det er dem, der er handelsvaren. Det er jo så spørgsmålet, ikke? De køber jo de mænd med dyre gaver. Bare fordi hun er rig, og han er fattig. Er det helt umuligt at få kærlighed? Jeg tror, du bliver klogere. Det får vi at se, Karen. Vil du have det op på en vognstand? Ja, det vil jeg altid gerne. Og jeg synes altså, det er lidt varmt. Jeg tror, vi skal hellere, ja, vi går hen og får sådan en autoriseret taxa derhen. Ja. Vi rejste i fodsporene på de mange mænd, som hvert år tager til Thailand for at møde de smukke thailandske kvinder. Vores første stop er Pattaya. Vi skal finde ud af, om det kun er sex, mændene kommer efter her. Jeg tror, at der er mange af de mænd, der måske kommer, fordi de er lidt ensomme, og måske gerne vil have en kone med hjem. Hvis det kun kom efter sex, kunne mændene vel lige så godt bare gå på bordel derhjemme. Jeg ville ønske, at jeg kunne få nogle fordomme væk, fordi det er noget af det bedste i verden. Men jeg er i tvivl om, der kan opstå ægte følelser mellem en velfærdsdansker og en dårlig stillet kvinde fra Thailand midt i det her solumær og gomorre. Både pigerne og mændene er på udkig efter et eller andet, det tror jeg. Det kan jeg godt lide at tænke på. Kærlighed. Kærlighed. Fattig kommer! Okay, men jeg begynder bare at kære. Vi har passet af de her kuffer. Forvildede høns. Vi er ankommet til sexindustriens største by. Jeg ved ikke, om jeg har glemt det. Jeg håber ikke, at jeg har glemt det. Har du det, ikke? Nej. Det er fandme løgn, Karen. Du har det. Og du har det. Hvad spørger man om? Hvad profession man har? Karen og jeg er meget forskellige. Karen er totalt ligeglad med, hvad folk tænker om hende, og siger altid tingene lige ud. Sådan er det, spørger du det? Ja, det er det samme som at være prostitueret. Hvad spørger du er? Susanne kan virke lidt skrøbelig en gang imellem. Og der er så mange ting, hun er bange for. Yes. Jeg sidder on fifth floor, hold kæft med. Jeg kan ikke lide at køre elevator. Jeg går ikke op ad trapperne. Nej, jamen, så går vi to, så kører jeg elevator. Du går op ad trapperne, jeg gider ikke køre elevator med dig, fordi det er over. Det er jeg. Okay, nu prøver jeg. Jeg skal en gang imellem styre mig for ikke at blive irriteret. Karen tager ikke de store hensyn til andre. Hun trumler bare afsted. Okay, så står vi helt... Okay, nu tager vi det helt roligt. Det kommer meget godt. Har du taget ikke roligt en pille? Nå. Nej! Ej, Karen! Okay. Og jeg hader altså det der. Den lukker altid lige i hovedet på mig. Nå. Susanne, nu går jeg ind på mit, så går du ind på dit, så ses vi senere. Ja. I dag skal vi møde en dansker, som driver en lille bar i Pattaya sammen med sin thai-kæreste. Jeg er nysgerrig. Er der ægte kærlighed mellem dem? Er det prostitueret, det der fjender sidder? Det tror jeg godt, du er sikker på. Ja. Nej, det er det da. De sidder der bare alle sammen og venter på det. Nej. Danskeren har på forhånd sagt, at han er træt af at snakke om det, der foregår på baren af prostitution. Men Karen er en barsjournalist. Jeg kender hende. Hvis nogen siger, der er noget, de ikke vil tale om, så får det rottweileren frem i hende. Nå, her er Friends. Det er en dansker, der har den. Var det her? Karen Friends. Det kan vi finde ud af. Er det her? Yes. Goddag, Karen Tisted. Du ligner Karen Tisted. Ja, tak fordi vi var kommet. Hej, Susanne. Fint bar, du har her. Ja. Er det godt, vi er? Kan vi ikke få en drink heroppe? Jo, hvad kan du så se der? Gin tonic. Gin tonic. Nej, ja. Vi var en gin tonic.
Hvad har du bestilt? En tonic. Nå, for fanden. Har I noget? Nå, lavet noget tonic. Hvad kan man? Rom og cola eller hvid? Cola. Rom og cola. Ram and cola. Ja, hvad? Okay, yes, I have. Det er lidt rart måske at sidde lidt. Så lad os sætte os herovre. Ja, lidt for you. Thank you. Ja, den her bar har jeg kun haft et lille års tid. Nu kalder vi den så bare Friends og Fejrebar, fordi hun havde fejret. Hvor længe har I to været sammen? Snart 6 år. Men just start with your husband? Ja, ikke. Danis. Jo. Er I to gift? Nej, vi er ikke gift, nej. Vi er ikke på træk. Heller ikke på træk, nej. Vi er forlovet. Ja. Okay. Og det er det. Du er lidt heldig. Du har skudt mig på øjen. Jamen, hun er en smuk kvinde, det synes skal jeg. Skal I have børn? Nej, det synes jeg er lidt for gammel til. Ja. Jo, hun har en søn. Nå, hun har en søn på 8 år. Har du adopteret ham? Nej, ikke nu. Han bor hos hendes forældre nu. Men må jeg godt spørge dig også, når jeg gik lige en tur her ned den her gade og ser de kvinder, der er her. Ja. Hvordan er de ansat hos jer? Nej, jo ikke dem, der sidder i de andre bar. De er jo ikke ansat her. Men nej, hold nu op. Nu skal du prøve lige at tage det alvorligt. Har du nogen kvinder, som du betaler for at komme i din bar, hvis de kommer her, så beskytter du dem med lidt, hvis de sidder og arbejder her. Må jeg spørge om en ting? Nej, jeg kan ikke. De der kvinder, de må da gøre ondt, at de simpelthen ikke har deres børn hos sig. Jamen, kulturen i Thailand er jo, at børnene mange gange bor hos bedsteforældre, fordi kvinderne tager langvejs hjemmefra for at arbejde. Og det er kulturen. Det er så anderledes for Danmark, jo. Ja. Så jeg vil rigtig gerne vide, hvordan foregår det med de kvinder i baren? Jamen, Karen er journalist og hardcore journalist. Og en gang imellem kan det være svært at komme til ord. Karens måde at spørge på, minder samtidig om brutale forhørsmetoder. Jeg er ikke noget med, hun gør det, fordi på den måde synes jeg, vi er et godt par. Jeg kan jo ikke se noget ondt i, at man kobler nogle danske mænd med nogle thailandske piger. Susanne er lidt naiv en gang imellem. Jeg forstår simpelthen ikke, at hun gider være så tålmodig. Men hvad hedder det? Vi vil gerne vide noget om den her verden, og vi vil ikke antage dig for noget, vi er ligeglade. Du må gøre lige, hvad du vil. Det ved jeg godt, I ikke vil. Mit formål her i baren, det er jo, at jeg tager mig af kunderne, jeg snakker med dem. Jeg laver arrangementer, fodboldture og... Og du får danskere til at komme her. Jeg får danskere til at komme her, ja. Men vil du slet ikke fortælle os om systemet, uden at det er dig selv, der er den, der har det? Vi siger nu ikke, det er dig. Nej. Hvordan er systemet i den her verden? Systemet er vel i Thailand, som det er i Danmark. Altså det er, der kommer en mand, og så siger du, hey, du går med hende, jeg skal have så mange penge. Nej, sådan foregår det ikke. Har du slet ikke tænkt dig at tale om piger, der finder mænd her? Fordi det kunne vi så godt vide det med det samme, hvis du lader som om, der aldrig er en pige her. Jamen det har I jo set. Han løg, og han løg, og han løg. Og ved du hvad, jeg er blevet så gammel, og har været journalist siden 1946, der blev jeg født i 1964. Og når en mand sidder og lyver meget i mit åbne ansigt og bliver ved med det, så bliver jeg tosset. Men så er der heldigvis andre gæster i den bar. Hun er kommet i Pattaya i mange år, og hun gør sig ingen romantiske forestillinger. Det er Vinnie. Det havde du ikke fortalt os, hvordan kobler du til mænd, altså, der er her, og til kvinder? Pigerne, der arbejder på barne, ikke? Ja. Arbejder som... Vi gør i Danmark, betjeninger eller servitriser, ikke? Ja. Så kan du i realiteten købe den pige ud af baren som mand. Hvis du sidder og bliver varm på en eller anden pige her, ikke? Ja. Så kan du købe den pige ud, og det er jo det, pigerne håber på. Hvor har du din viden fra? Fordi jeg kender så mange forlanger, der har værtshus herude, og deri lærer du også pigerne at kende. Ja. Og systemet at kende. Ja. Altså, nu har jeg selv haft restaurant inde i København. Hvorhenne? Café Rix i Pilestræde. Ej! Ja. Alle, der har været unge i 60'erne og 70'erne, kender Vinnie fra Rix Bar. Rix Bar er en pragtfuld bar inde i København. Pragtfuld. Alle mine venner, Jan Stahl og Ellegaard, vi har vokset op på Rix Bar. Og hende stoler jeg på. De skal betale 300 baht. Fordi nu har han pludselig ikke nogen betjening. Ja. Nu er der ikke nogen, der kvinden, der giver det. Det er kunden, der giver det. Ja. Det er kunden. Det er ham, der vil have pigen med sig. Ja. Han giver en 50, så han er fri den dag. Ja. Der kom sandheden. For en dansk kvinde, der er kommet her i hundredvis af år. Jeg mødte bare en ung kvinde i dag, som bare sagde, at jeg har en dansk mand på 60 år. Så kommer han ud og besøger hende, og jeg tænkte bare på, om hun måske havde flere mænd, der havde den ordning med hende. Det er jo så lige det, man ikke ved. Og ved mændene det? Det er jo, altså, inderst inde ved de det, men de tror jo,
De bliver forelsket. Alle mændene bliver forelsket herude. Jeg ved ikke, hvor mange jeg kender i København, der alle sammen er forelsket i en eller anden træk. Og jeg siger til dem, jamen når I er der, så har hun sgu da en ny. Nej. Det kan jeg forestille mig, at det der piger, at der også var noget... Jamen du skal ikke tro, at pigerne bliver slut. Det kan jeg love dig. Jamen det var det, jeg gerne ville have. Det er sgu dem, der tager røven på falangerne hele ud. Det kan jeg love dig. For nogle af dem har så måske fire mænd. Det er det da. Mændene tror, at de er skide smarte, alle de europæiske mænd, at de ikke behøver at gifte sig med dem for at få noget sex, og de bare kan give dem nogle penge. Men spørgsmålet er, hvem narer hvem? Altså, jeg tror, som Vinnie siger, at de er altså ikke helt dumme, de her piger. Oplever du, at der er kærlighed i det her liv? Nej. Lad os nu sige, at Peter ikke har flere penge. Så er det ydt, så finder vi en ny. Sådan er systemet. Må jeg ikke gerne sige tak? Hun siger, at de kan, hende den yndige pige fejrer det, at hun er kun her så længe vores ven Peter Mørk har penge. I det øjeblik, han ikke har en krone, er hun ud over alle kanter og bjerge. Når først Karen har bidt sig fast, slipper hun ikke. Nu går hun i kødet på Peters kæreste, Fire. Will you talk with your husband? Yeah. Your love? Yeah, I love him. Yes, I love him, of course. If I love him very much. Yeah, if I not love him, I cannot be with him for 6 years. Right? No, but you have a child, yes. You have a son. Yes, I have one son. On 8 years, and you don't see him very much? I see him 2 times for 1 year. Yes, but that's not very much for a little boy? No. You know, I can leave my son because I know my mom can take care. I don't have a problem about money. Are you here because of the money? It's right now, no. I have enough. I beg your pardon? It's right now I stay here. I only have to be with you, with Peter. And it's work. Yes, it's work. It's, I don't like to stay home. Is I like more babies out here. You understand me? Yes. Det handler om, at de piger synes, at de er i deres gode ret til at få nogle penge, så de kan forsørge deres familie. Det vigtigste for dem er, at deres forældre har det godt, deres gamle mor har det godt. Det er en helt anden måde, de vokser op på. Hvor vi i Danmark, der er det jo altid forældrene, der simpelthen ikke kan kappe navlestrengen, og forældrene går og giver til deres børn, selv deres voksne børn. Is she a prostitute? Is she going out fucking with men? If she want. Du kan ikke noget, hun ikke er pæn, Susanne. Skal du ikke tale om? Det er ligegyldigt at blive gammel. Eller grimme. Okay, det er fuldstændig ligegyldigt, okay. For det har vi fået at vide. De må gerne være tyk og grimme og gammel. Okay. Jeg kunne godt gå ned og finde 30 mænd. But I just would like to know, if she go out with some men, do the men pay you some money? No. Men not have to pay me. I not get anything. And if she go with men, it is not up to me. You talk to us as we are talking about girls who serve in the bar. We are not talking about that. We are talking about girls who goes out with a hot man to fuck with him. That's what we are talking about. Yeah, but I cannot answer you because... Det her er noget bullshit. Igen løgn på løgn på løgn. Vi stopper bare på en pæn måde, men du har ret, Karen. Vi kan ikke bruge mere tid på det. Nej, men vi behøver ikke være stille som uvaler. Nu har vi fået den skønne... Vi har haft den skønne Vinnie, som har fortalt os den historie. Jeg kunne også bare for... I would think that I hope you will have to see your son soon. And if I were you, I would choose my son instead of him. Thank you. Yeah, you will. Journalister er jo de mest krukkede folkefærd, der findes, og journalister er meget nærtagende, hvis nogen kritiserer dem. Hvis jeg har sagt det mindste til Karen, må man også knalde ud på mig. Journalister er totalt, de kan slet ikke klare den medicin, de udsætter andre folk for. Thank you very much for talking with us. I think it's a nice place. Thank you. And make some money for yourself. Make you independent. Yes. Du og din kone lyver os lige op i vores ansigter. Hvad gør I så? Det er ikke at lyve. Men hvorfor siger vi gerne være med, uden at sige en skid og lade som om det her, det er et KFUM-hotel? Det er da ikke et KFUM-hotel. Det er det, du prøver at gøre, bilde os ind. Nej, du har bare din fordom om Thailand. Hvis du sad ude i slummet, tror du så, hun flyttede med dig ude i slummet? Ja.
Okay. Løgn, løgn, løgn. Jeg overgår det ikke. Jeg skal have en drink nu. Ja, hvad skal du have? Ikke din bar i hvert fald. Nå, men så får vi ikke her. Det er grædselsfuldt. Jeg ser ikke noget godt ved noget. Jeg går jo i rejseriet ned og sætter på en bar og bestiller en frozen margarita. Og så kommer der en sød mand, en dansker, og han havde set mig blive rasende dernede på baren og gå. Og så sagde han, hvorfor blev du så gal? Hvorfor skal alt være så negativt? Det var hans indstilling. Og så siger jeg, alt skal ikke være negativt. Kan du så fortælle mig noget positivt? Alt hvad jeg hørte op i den bar var løgn. Så han, jeg kan fortælle dig noget positivt. Jeg var solgt til Thailand, og jeg har en kammerat fra Danmark. De sidder en anden bar og siger, kom her, du skal lige herinde og sidde. Og der var den søde pige, jeg blev forelsket. Og det var kærlighed? Ja, fra min side, og det blev så fra begge side. Du mener også, hun elskede dig? Helt sikkert. Så når vi taler om kærlighed, vi hører ikke ret meget om kærlighed. Nej. Du mødte kærligheden, ja. Og I giftede jer? Ja. Hvad sker der så? Ja, så havde vi kårebryllup, og så smuttede hun. Hvor blev Karne af? Ah, hun er da en super kældig. Ja, hun er gået dernede. Jeg skal have et billede med dig, Karen og mig, min kone. Ja, det skal vi altså have. Karen? Så går jeg hen og møder en ny. Og bliver forældst. Her? Ja. Er hun en af de piger, der sidder i barne? Nej. Hvordan har du mødt hende? Hos min damefrisør. Og har ikke arbejdet i en bar. Går du op i det, eller er du ligeglad med det? Selvfølgelig går jeg op i, hvor jeg finder en pige. Det gør jeg da. Det må jeg da ikke om. Det er jo ikke samtidig i tvivl, om de tager dig for pengenes skyld. Nej. Jeg har sagt til min nyværende kæreste, jeg har ingen penge. Jeg kan give dig mad, jeg giver dig husly, det er tøj, og jeg kan hjælpe din mor en gang imellem. Og det har hun respekteret. Så det, du regner med nu, er det andet ægteskab med den tredje kærlighed med en kvinde fra Thailand. Ja. Er du lige så bong-bong-bong-bong forelsket? Ja, den rigtig er der. Så hvor vil jeg så nogenlunde konkurrent at stå her med smukke? Okay, jeg vil prøve at få fat i Karen. Ha' det godt, drenge. Hvor du også nu? Ja, jeg bliver med. Jeg går med sammen med Karen. Tusind tak. Det var dejligt. Du skal ikke gå bare, fordi hun er sur. Ha' det godt alle sammen, drenge. Jeg kan godt lide sådan en bar, hvor der er bare mænd. Det må jeg altså indrømme. Men det var hyggeligt, drenge. Ha' det godt. Hej. Ja, de kører det jo fint nok, smart nok, ikke? Altså. Det er en byttehandel. Jeg ved ikke, om den fyr, jeg mødte i baren i går, lyver for sig selv, når han tror, det er ægte kærlighed, hver gang han møder en kvinde fra Thailand. Men han har fået mig til at tvivle, og jeg er nødt til at tale med nogle flere mænd. Karen, jeg vil gerne køre i noget åbent. Jeg gider ikke se i sådan en eller anden bil, altså, hvor der ikke er aircondition. Jo, jo, Karen. Nu går vi over, og så finder vi... Har du ikke set de der åbne? Hvorfor siger du så taxa, men han er væk? Jeg gider ikke se på sådan en. Vi går over på den jeg anden side. Jeg gør det åbent. Så vi bare beslutter, at vi ikke bliver kørt over. I aften tager vi ud i Pattayas natteliv for at se, om der kan opstå ægte følelser på verdens største sexmarked, Walking Street. Nu går jeg altså hernede af. Der er jo taxa, så får du sådan en dødssyg lukket taxa. Ja. Det er ikke en flot ind med strand herovre. Ej, hvor er det smukt. Ej. Will you go to the walking street? Nå. Au, for satan. Ej, kan du slå? Hold on, and 50. That's for you. Thank you for the trip. Med mange mænd derinde. Der er også piger. Nå ja, de står oppe i baren.
What's your name? John. John, would you like to have a girl here to marry? Yeah, we look for girls. You look for girls. Hopefully we get nice girls. Would you consider to marry one of these wonderful, beautiful girls? I would maybe marry a lady here, but I wouldn't take a Thai girl back to my country. No, because they change. Hello? Hello. Hello, where are you from? USA. USA. And you as well? Australia. And are you going to marry her? I don't know. She doesn't like to travel that far. You know, I've known her for 2 years. Okay. So when you come on holiday... I live here. You live together? Yeah. In the same apartment? We are two old grandmothers and we are we, very... We can get younger ladies here, so we're much happier. I don't have the hangovers that older women do back in Australia. We just feel very old and very ugly and very tall. And she feels very fat, you know, and we see this beautiful women. Det er jo bedårende, yndige, tændsvillige, søde, kærlige, altså... Det kan godt være, at der kan opstå en taknemmelighed. Altså, det kan jeg jo se selv i de bedste hjem i nord for København. Altså, der er jo også kvinder, der går hjem og bliver underholdt til tonsvis, ikke? To meet a European man and go and live with him. Yes, you will. Yes, you will. Yes. I hope you find one. Det er et stort scoremarked, ikke? Jamen altså, alle byder sig til, ikke? Mændene har sådan pengene sidder der, ikke? Og kvinderne, de er parat til at gøre hvad som helst. Og i starten er det jo meget sjovt. Men jeg synes faktisk, det vil være mere og mere sørgeligt efterhånden, som jeg kommer længere og længere ned ad gaden, ikke? Hvor er Karen nu henne? Ej, Karen. Hey! Hey! Det er en pind med to nosser. Ja, hvad er der så, hvad jeg smed ned? Fordi de hader de mænd, der lever og tager deres kvinder. Okay, er det der, du fortalte? Ja, den er lidt bleg og skandinavisk, ikke? Jeg synes, at det er en europæisk tissemand. Den er ikke, jeg tror, der er sådan en lysebrun hernede. This look like one from my country. So, thank you very much. Det er gået fuldstændig amok, ikke? Det er som at gå inde på et kæmpe marked. Jeg ser et marked. Og jeg har ikke mødt nogen, hvor jeg er blevet overbevist om, at det er ægte kærlighed. I hvert fald ikke endnu. Det er et prostitutionshelvede, det her, ikke? Og jeg kan kun opfordre alle de mænd i Danmark, som ikke har fundet nogen koner, til at komme ned og frelse nogle af alle de her smukke, smukke piger. Det er jo ikke noget med, at de siger, at jeg vil gerne hjem og lave sushi til dig på Nørre Snede eller sådan noget. Det er jo, fordi vejen går gennem noget sex, og de går her i noget billig sex-saltøj. Og det kan jeg ikke lide, og det har jeg aldrig kunnet. Og det ændrer ikke mit syn i at gå i den her gade.